alle sammen. I dag der er det lørdag den 27. juni, og klokken den er lige nu sådan cirka 8:30. Jeg har lige været i bad, som I måske kan fornemme, og fået lidt tøj på og sådan noget. Jeg har også begyndt at pakke lidt, og det er simpelthen fordi, at jeg skal være sammen med Mace hele weekenden. Vi skal lave en masse spændende optagelser og sådan noget, så ja, jeg skulle lige have pakket en taske, jeg skal have med, og nu jeg skal derind sådan klokken 11:30, hvis nok, så jeg er sådan i rimelig god tid. Men I kan lige se, at jeg er begyndt at pakke lidt her, og jeg ved ikke rigtig, jeg er ikke kommet så langt endnu. Jeg har sådan lidt sengetøj halløj med, vi skal sove sammen. Og ja, så har jeg kamera, udstyr, mikrofon, stativ, whatever. Toilettaske og sådan noget, og derovre kan I se, deroppe der er i gang med at pakke noget sådan, hvad kalder man sådan noget, make-up på. Og ja, det er sådan set bare så langt, jeg er nået indtil videre. Herfra mega irriterende. Jeg er i gang med at lægge min makeup og pakke sådan lidt lige nu. Ja, det er sådan lidt rodet. Men det sker seriøst altid for mig, når jeg skal ind til Mace eller sådan en sådan optagelse et eller andet. Jeg har lige fået foundation på min trøje, og det er vildt irriterende. Jeg prøvede lige at få det af. Jeg ved ikke, om I kan se det, men ja, det er ret svært at få tøj, og især når det er noget lyst tøj. Og det sker bare altid for mig, men jeg håber ikke, at det er sådan alt for tydeligt mere. Det er virkelig irriterende. Sådan der, nu er jeg ved at være sådan rimelig klar. Klokken den er 10:50, og jeg skal med toget her, hvor det er 10:30 cirka. Så ja, jeg har fået makeup på nu og sådan noget, og jeg har lige fået pakket det sidste færdigt. Det ligger sådan stadig her på sengen. Der ligger min jakke, kamerastativ, jeg skal have min kamerataske, mobiloplader og sådan noget der. Og så min taske, så jeg får bare lige en lille smule at slæbe på, og det, ja, det er lidt besværligt, når man skal med tog og sådan noget. Men sådan er det, og ja, jeg glæder mig rigtig meget til at skulle se alle de andre igen. Jeg regner med, at jeg skal mødes med Mia på Nørreport station, og så tager vi så metroen sammen ud til Mace. Men ja, jeg tænker, I hører nok bare noget, når vi er ude ved Mace eller sådan noget af den stil. Så er jeg kommet til Mace, og vi sidder lige sådan her. De står alle sammen og glor på mig, vi skal til at filme, hvor jeg skal interviewe. Vi laver sådan sommerprogrammer lige nu, så ja, lige nu der sidder jeg sådan rigtig akavet, så jeg står og kigger på mig. Men vi er lige i gang med at sætte op til det, så det er spændende. Vi har nu lavet sådan interviewet næsten færdigt, og nu skal vi ned og se, at de skal lave noget hotdog challenge. Så det bliver super fedt. Vi går lige her bag, vi er lige blevet interviewet af mig. Ja, det var lidt spændende. Hvad synes I om det? Jamen, det er så sjovt. Ja, glæder jeg til, at folk kan se det. Nu står vi lige her midt ude i regnvejret. Vi er alle sammen sådan rykket indenfor. Der er nogen, der er taget ud i et center for at filme og sådan noget. Jeg fik ikke lige opdateret, det blæser nu. Åh, for den her. Nå, men jeg fik ikke lige opdateret, at vi spiste frokost. Og så, hvad blev der filmet? Noget isnød. Har du nøj? Ja. Jeg filmede vist lige der isnød. Nå, men de er i hvert fald i gang med at filme noget ovenpå. Og der er nogen, der er taget ud i det der center for at filme og sådan noget. Lige nu, der er vi faktisk bare sådan. Vi skal bare vente bare. Og ja, vi blev bedt om at gå en tur et sted. Det regner. Så er det fedt. Vi har nu bevæget os udenfor for at filme. Hej. Og ja, nu skal vi til at have badebassin frem og sådan noget. Så det er super fint. Se herover. Hvor legnede det op? Ja, vi er lige i gang med at legne det op, og det, jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave. Jeg tror, det er sådan lidt, vi improviserer. Men det bliver meget sjovt. Badebassin regner her. Det er fedt. Som I så måske kan fornemme nu, så er jeg hjemme igen. Det var faktisk meningen, at vi skulle have været på hostel og sove sammen med alle sammen. Men ja, jeg ved ikke, vi blev bare lidt tidligere færdige, end jeg lige havde regnet med og sådan noget. Og så tror jeg bare, at jeg har været på arbejde de sidste par dage, så jeg er sindssygt træt. Så jeg havde egentlig mere lyst til lige at tage hjem og så bare få sovet en god nat søvn, og så ligesom være klar til at filme igen i morgen. Så det besluttede mig faktisk sådan for at gøre, og vejret det var sådan sindssygt nederen, så jeg synes bare, man bliver sådan lidt. Så ja, I hører nok bare først fra mig igen i morgen tidlig, tror jeg, fordi i aften, der skal jeg bare tidlig i seng, og så bare få sovet igennem. Så jeg håber på, at jeg er endnu mere frisk i morgen, og jeg glæder mig rigtig meget til at se dem alle sammen igen. Så er det en ny dag, det er nu søndag, og jeg er faktisk nærmest på vej ind til Mace nu. Jeg tror, jeg skal gå om
5 minutters tid og sådan noget, så jeg glæder mig bare til at se alle de andre igen. Og nu er jeg lidt frisk i dag til, at vi kan filme en masse nye videoer. Jeg er slet ikke opdateret her, men jeg er ude til Maze, og vi har filmet noget solbrille-video, hvor vi spiller sådan nogle billeder. Og som I kan se, så er vi lige ude i køkkenet sådan alle sammen, hvor at, der er blevet filmet noget sådan noget opskrifts-halløj. Ja, det smager super, super godt. Så ja, der er fuld gang lige nu, og lige om lidt skal vi have noget pizza til frokost, tror jeg, og så skal vi på stranden og filme noget bagefter. Og venter, fordi de er i gang med at filme noget mere med nogle solbriller, og vi kan ikke rigtig gå ned i kælderen, det er der, de filmer. Ja, lige dernede. Og jeg tror egentlig, sådan folk er på vej hjem, der er nogen, der skal til Jylland og sådan noget, så der er nogen, der skal en lang vej. Og ja, vi er også sådan rimelig meget på vej hjem, tror jeg lige, når de er færdige med at filme, så vi kan sige farvel til dem. Så jeg har lige en sådan lidt sidste update nu. Det er søndag, og klokken den er sådan lidt over 6. Jeg er lige kommet hjem derindefra, som I kan se, så sidder jeg på mit værelse. Ja, vi tog derindefra. Jeg har egentlig ikke fået filmet særlig meget i dag i forhold til, hvad jeg havde regnet med. Men det var bare ligesom sådan, da vi var på stranden og sådan noget, så var det lidt svært at blogge, fordi det blæste lidt, og vi havde en masse, vi skulle filme. I alt i den her weekend, tror jeg, vi har fået filmet sådan 11-12 videoer, og de kommer alle sammen op på Maces kanal her i løbet af sommerferien. Jeg regner med, at de første af dem kommer op lige her i starten af juli, så I må selvfølgelig gå ind og abonnere på Maces kanal, fordi ja, I skal da selvfølgelig følge med i dem. De er blevet virkelig, virkelig sjove. Jeg glæder mig sådan til at se det færdige resultat. For umiddelbart, så tror jeg, de bliver sindssygt, sindssygt gode. Det var også bare virkelig hyggeligt at se nogle af alle Macerne igen i dag. Det er jo ikke så tit, vi ses, fordi der er rigtig mange, der fra Jylland og sådan noget. Så når vi endelig ses til sådan nogle her weekender, der synes jeg bare, at det er sindssygt, sindssygt hyggeligt. Og vi så får lov til at filme sammen, det gør det jo endnu bedre. Så jeg glæder mig så meget til at se, hvad vi har fået lavet. Men selvom jeg ikke har været så god til at vlogge, så håber jeg virkelig, at I synes, at det var bare en lille smule hyggeligt alligevel, bare sådan, så I kan få lidt behind the scenes, når I nu skal til at se sommerprogrammerne inde på Maces kanal. Men I skal i hvert fald huske at gå ind og finde deres kanaler og abonnere, så I kan få set alle programmerne i løbet af sommeren, og så ses vi jo også snart igen til nogle nye videoer. Hej hej!